Jamen hej Niels. Hej. Vi har om ungdomskriminalitet i projekt. Ja. Og vi vil gerne lige vide noget om, hvor mange du har, og hvem du snakker med, og hvilke typer de er og sådan noget. Vi har om emner, altså vi har forskellige emner, for eksempel sådan noget med tyveri og hvilken alder det for eksempel er, og Straffen. Ja, straffen for det, og hvilken årsag det er til. Og Altså, min primære opgave, det er jo at skulle prøve at have med unge at gøre, som skoler eller jeg eller klubber vurderer måske kan være i risikozonen for måske at komme ud på et skråplan. Og det kan være, at det kommer ud og snakker i familier, hvis man skændes eller ikke kan finde ud af alle konflikter og den der teenage-adfærd. Og det kan være, hvis der er begyndende pjek i skolen. Du ved, jeg kommer til markfræs, jeg kommer i klubberne. Fordi mange af dem, der heller ikke går til badminton og fodbold og håndbold, og ikke at det, man bliver kriminel ved ikke at gøre det, men det er bare at hænge ud. Det er ikke at gøre noget i sin fritid, altså som det organiserede sport og fritid. Så for mig, så kan der være en lille del af det, og jamen, så dem, der begynder at drikke tidligt, og altså der har jeg jo en fornemmelse af, hvad det er for nogle unge mennesker i byen og så videre. Og ikke at jeg skal nødvendigvis gøre dem til klienter. Jeg skal jo få dem til at være i nogle arenaer. Altså jeg mener, for eksempel markfræs kunne være en arena. Og der har jeg jo fået mange til at komme ud ved Michael Markfræs. Fordi så går de til noget, og der bliver de bygget op rent kompetencemæssigt. Det kan være, at de lærer at skifte dæk. Det kan være, at de lærer at skifte bremser. Det kan være, at de lærer at skifte en forrude. Eller de lærer en hel masse ting. Og i stedet for det bare det boglige. Altså jeg har meget med knoldene at gøre, som det er ikke negativt ment. Dem, der ikke er særlig boglige i skolen, det er dem, jeg interesserer mig meget for. Fordi de får måske ofte nederlag i skolen. Og der tror jeg, at alle har brug for at føle sig værdifulde. Alle har brug for at føle, at de er noget. Få noget ros, få noget anerkendelse. Kan I følge mig i det? Og der tror jeg, at der interesserer jeg mig vildt meget for, og dem, der måske ikke er dygtige i skolen, kan jeg få bygget dem op på en anden måde? Ikke at jeg nødvendigvis skal gøre det, men kan jeg få dem til at komme ud ved Michael Markfræs for eksempel, og gå i værkstedet og så videre. Jamen så kan jeg måske få dem til at senere hen finde ud af, det kan være, at de har gået hjemme ved en sød mor, men som ikke ved, hvordan hun skal få dem videre. En papfar, en far, en eller andet. Og det at komme ud og komme til virkelig at smage livet på en eller anden måde, så de begynder at gøre nogle overvejelser over, hvad skal de være, når de bliver store, hvad vil jeg arbejde med osv. Og der er det er bare et eksempel at komme ud til Michael Markfræs. Det er en del af at finde ud af, skal jeg være mekaniker, skal jeg ikke være mekaniker. Nu går jeg og laver en trap med nogen derude foran bygningen der, Mikkel. Og hvad vil han være? Vil han være tømrer? Det ved han ikke. Men så går han og hjælper mig med det. Og så jo flere ting, jeg kan lave med de unge mennesker, kunst nede i klubben, ind til musiklokalet og så videre, jamen så bliver de jo forhåbentlig bygget op, og så bliver der skabt nogle relationer. Og den dag, jeg så måske med en af dem er til en afhøring nede ved politiet, så kunne det jo godt være, hvis jeg har opført mig ordentligt over for de unge, at de så har en tillid til mig. Ikke at det skal være lusk og uærligt, men jeg håber jo, at jeg kan gøre mig fortjent til, at jeg har været så ordentlig over for de unge mennesker, at de kunne have tillid til mig, den dag de måske står med et eller andet problem, og de ikke har en anden voksen, de kunne gå til. Så kunne jeg jo håbe på, ham Tykke Niels, ham kan vi måske godt gå til, fordi der får vi hjælp, eller vi bliver i hvert fald ærlige, han lytter ærligt til os og sådan noget. Så for mig, det er mit arbejde, det er at komme ind og gøre noget for nogle unge mennesker. Ikke at de nødvendigvis bliver kriminelle, men ja, man kan have et godt liv, og så kan man måske have knap så godt liv. Og jeg vil gerne have, at alle unge får mulighed for at få et godt liv, så de også drømmer om en god fremtid og så videre. Og der er der nogen, der ikke har et håb om, hvad der skal ske i fremtiden. Var det for mig et snak, eller kan I følge, hvad det er? Jeg vil godt følge. Ja. Hvem er det så, der kommer mest ud i sådan noget kriminalitet? Jamen, det er jo alle typer unge, men det er måske unge, som
hvor forældrene er skilt, eller det kan være, at forældrene drikker, eller det kan være, at far og mor måske har en psykisk sygdom, og måske ikke har fast tilknytning til arbejdsmarkedet. Så det kan være mange forskellige. Det kan også være karrierefamilien, som virkelig har 2 store jobs, som glemmer deres børn og går mere op i penge end deres egne børn. Så det kan være alt muligt. Det kan være, hvor det ene, hvor sønnen er kommet ud i nogle, et pres, og forældrene vil have ham på gymnasiet, og han ryger ind i en forkert gruppe, hvor de ryger hash, og den glidebane og ryger måske ikke bare i gruppen hash, men det kan også være, at han selv ryger hash. Og hvis så forældrene finder ud af det, og jeg opfører mig ordentligt og kommer ud i familien, og egentlig er med til ikke bare at være en tredje dum voksen, men også forstår det fra den unge side, det er hele min øvelse, så kan det jo være, at jeg kan få nogle snakke med den unge. Jeg kan jo ikke tvinge den unge til at lade være med at ryge hash, men det kunne jo være, at jeg kunne få ændret noget ved forældrene. Jeg kunne provokere, at jeg kunne hjælpe den unge med nogle ting, så den unge måske sidenhen reflekterer, tænker over, ja, det kunne godt være, at jeg skulle gøre nogle andre ting. Jeg siger ikke, det lykkes, men det er hele min øvelse i at få de unge selv til at tage nogle overvejelser. Så jeg driller, jeg provokerer, jeg irriterer, jeg er forhåbentlig også sød og rar en gang imellem. Men vil gerne drille de unge, så de kommer videre og får et godt liv. Det er hele min øvelse som SSP, ungdomskonsulent. Og I spurgte om antallet i starten. Men jeg har jo hele tiden 20, 30, 40, 50 unge, som jeg lidt har med at gøre. Mere eller mindre. Men skal jo ikke lave alt det skriftlige. Så jeg kan jo bare, ligesom socialrådgiverne, jeg kan jo bare snakke og gøre og hjælpe og lave en trappe og så videre. Så jeg laver mange andre ting. Og det er derfor, hvor mange unge har du som dag? Jamen, nogle dage, det kan være en 5, 6, 7 stykker. Og så er der også nogle aftener, jeg er ude. Så kan det være, at jeg er ude ved en familie, og det tager jo ofte 1,5-2 timer sådan et besøg. Så det er jo 5, 6, 7, 8, 9 unge om dagen, jeg har med at gøre sådan. Ja. Hvilken alder er det så for det meste? Jamen, det er mest fra 7. klasse og op efter. Ja. Og hvis jeg så har med nogen at gøre igennem flere år, og de så måske senere hen som voksne, 18, 19, 20-årige, får et problem, så bliver jeg jo glad, når de ringer og vælger at huske mit nummer. Fordi så er det jo forhåbentlig, fordi jeg har opført mig ordentligt, eller har givet dem et eller andet kærligt los i røven, sådan at de har fået noget at tænke over. Jeg vil gerne provokere, jeg vil gerne irritere, ikke for at være dum, men for at få den unge til at virkelig at tænke over tingene. Det synes jeg er enormt spændende. Jeg elsker at provokere. Ved I nok? Ja. Ja. Hvor bor de så henne? Altså, bor de mest hjemme, de fleste? Eller? Ja, næsten alle dem, jeg har, de bor hjemme. Og så er det jo en gang imellem, at muddergrøften bliver simpelthen formudret. Og så er det måske, at de kommer på institution. Og det er jo ikke mig, der gør det. Det er jo den unge og familien og socialrådgiveren. Men der kan jeg jo også godt lige stille være i kulissen og være en god, måske voksen ven. Jeg har lige været oppe på efterskole med en, hvor vi skulle se en efterskole. Og det var både far og søn, der gerne ville have mig med. Og jamen, sådan hjælper. Og hvis forældrene også synes, det nogle gange er svært. Nogle gange, når der er forældrefølelser i, så kan det nogle gange også være svært. Og der ser jeg jo ret nøgternt på det. Fordi der har jeg jo ikke de der voksne, kærlige følelser for den unge, fordi det er ikke mine børn, jeg har med at gøre. Der forholder jeg mig jo helt professionelt til alle de unge møgunger, jeg har med at gøre. Er I med på, hvad jeg mener med det? Ja. Er det kun dig, der snakker med dem? Eller har du sådan en hjælper? Nej, men jeg har bare en rødding, og Kjeld Bjørbæk, min gode kollega, han har rødding, og han har Brøger Polsted. Så det har vi delt sådan op i 2 distrikter. Så jeg kommer også på Røddingskole og på Hjælpsskole og på Østerbyskolen og begge skoler også. Det er også min. Så der hjælper jeg også lidt med det. Hvor lang tid har du hjulpet dem? Jamen, jeg har haft det her job i 14 år. Så jeg er ved at være en gammel hund. Så har jeg været lærer nede på Østerbyskolen i 7 år. Og før det, der var jeg tømmerhandler og erhvervsliv og salgskonsulent og sådan noget. Men så blev jeg træt af penge og budgetter, og så vil jeg hellere arbejde med unge mennesker. Så det gør jeg hele tiden nu her. Har du haft nogen, der har siddet inde i ungdomsfængsel? Ja, det har jeg. Fordi vi lykkes jo heller ikke med alting.
Fordi det, at vi har taleretten, når vi er sammen med den unge, så er det jo nogle gange, den unge går ud af en anden tangent end det, de ønsker, og vælger nogle anderledes lidt dårlige kammerater. Og selvom vi er der med tilbud om måske en eftermiddagsarbejde eller et eller andet, så kan det jo godt være, at de stadigvæk glider mere og mere ned i det kriminelle. Så selvfølgelig har jeg også haft nogen, som hvor det er gået skidt. Jeg har også haft nogen, jeg har haft med at gøre. Ja, de er jo på jeres alder, og så er der måske nogle år, vi ikke har med hinanden at gøre. Og så var der en, der døde, og faren fandt ham med en sprøjte i armen. Så det er jo tragisk, men det er også virkeligheden. Lytter de til det, du siger til dem, eller er der nogen, der bare er ligeglade? Der er der nogen, der også er ligeglade. Men jeg tror da, at hvis vi gør det ordentligt, og hvis vi siger tingene, eller hvis jeg siger tingene, og den unge kan mærke, at det ikke er bare for at få min løn, så håber jeg da på, at jeg kan gøre en forskel. For jeg kan jo ikke bestemme, hvad I skal, men jeg kan sige min mening, og så er det dig, der vælger, hvad du vil. Ikke også? Altså, jeg manipulerer jo ikke med nogen. Og der handler det jo om, at hvis de nu ikke... Mange børn har jo måske nogle voksne, som de gør, hvad de kan, de er kærlige og alt det her. Nu kalder jeg det svagpisser voksne, altså hvor de voksne egentlig i en afmagt synes, det er svært. Der skulle jeg jo gerne ind på en anden skarp, direkte, kærlig, professionel måde, håber jeg, at sige tingene til de unge og irritere de unge, sådan at når de ligger og ved at falde i søvn, måske lige kommer til at tænke på, hvad var det ham Niels han sagde. Altså, jeg går meget ind på det der med selvrespekt, at når vi har gjort noget eller gør noget, så skal vi gøre det så godt. Nå, jeg slukker lige min telefon. Så skal vi gerne gøre det så godt, at vi har vores selvrespekt. Kender I det ord? At vi gør, hvad vi kan for at få løst en opgave. Og der vil jeg jo gerne irritere de unge også, så de hele tiden kan se sig selv i øjnene med både den måde, man er på over for mor og far, så man ikke lægger sig flov i seng. Ikke også? I kender nok det med at skamme sig. Det gør jeg da også, når jeg har gjort det lidt forkert. Så har man det skidt i en periode. Så det her rent bord hele tiden, det tror jeg, at det bruger man mindre energi på. Og det vil jeg jo gerne drille de unge med. At man får faktisk mere overskud til en hel masse ting, hvis man har rent bord og ikke har en masse lort fejl i nogle år. Ved du, hvad deres mening var om at sidde i ungdomsfængsel? Dem, der har været inde. Ja, det ved jeg da. Det er da et chok. Det er da noget nyt. Jeg slet ikke troet, at det ville ende der. Og så er det jo nogle gange, at det ender desværre der. Og der er det måske med til at vække dem. Så at de ikke fortsætter, når de kommer ud af den der glidebane. Så jeg tror, at de er trætte af dem, der har siddet der. Fornemmer jeg. Ja. Men det var det, vi havde, Niels. Det var det, I havde? Ja. Så nu lærer de også noget om, hvordan det stammer, han tænker. Ja. Mange tak for det. Det var godt, velkommen. Så vil jeg lige ringe til den her, om den bliver ved.